Se her, nu er vi lige herinde i sådan en hostel her i Nyborg, ikke også? Helt forladt. Lidt nøje. Så var sådan lidt maleri derinde. Lidt nøje. Så. Sådan en elevator. Nu lige part 2, ikke også? Ja, nu går jeg ind. Jeg mærker lige det der lyd, det er her helt herinde. Fuck, der er løg. Det er her, boy. Hey boy. Ja, det er lige part 3, ikke også? Ja, der står det billede, så jeg stjæler det så. Kom. Nej, jeg skal ikke komme. Jeg skal komme. Fuck, det er noget. Se. Så det kan godt, det er praktisk nu. Se, no smoking. Og det lugter. Toilet. Så sådan en rum herinde, ikke også? Lidt nøje. Emergency. Køkken, så kan man komme ud der. Det er altså lidt nøje, hvis du spørger mig. Altså, vi ses. Part 4. Besøg den hostel. Og så kan man lige at det er cookies herovre i ovnen. Big cookies. Brandevakueringsting. Der er håndvask. Hvad er det, hvis den faktisk virker? Det vil være crazy. Skal vi gå? Oh my god. Shit. Du tvivler. Det er bare det samme, der kommer igen og igen. Okay, nu tror jeg, vi skal ud derfra. Vi ses til næste gang, du. Ja, vi ses.